Hej, og i dag så skal jeg prøve noget af den her bar med mit skateboard. Så lad os se, om jeg kommer til at falde eller ikke. Lad os se. Er I klar? 3, 2, 1. Adam, lad være med at råbe. Der er ikke nogen, der vil spille. Kom tilbage. Jeg faldt ikke. Og husk, skriv noget i kommentarerne, om den var god eller ikke. Ses!